Nu er vi kommet til Slensmåla ved Karlshamn. Karlshamns kommune, Blekinge län, cirka 160 km fra Helsingborg, 165 stykker fra Malmø. Så er der en 27 km cirka ned til havet og Karlshamn, hvor der er rigtig flot badestrand i havet og selvfølgelig Blekinge skærgård med super flot natur. Så er der den kring samme afstand til Olofstrøm og fiskecamp Harasjumåla med rigtig sådan vildmark Eldorado for lystfiskere. Så er der en 12 km cirka til Svingsta. Der er nærmeste by med indkøbsmuligheder, og så er der vel en også nogle af de der 12 km til den store sø Mien, og så er der flere mindre søer i nærheden. 2,5 km til Øyersjø, hvor der både er bademuligheder og også bådmulighed. Og så lige fra huset her en små 100 meter, til man står med fødderne i vandet i Longasjø, en lille bitte sø, som, hvor grunden går næsten helt ned til. Grunden er i øvrigt på 10.400 kvadratmeter, lige godt og vel. Altså lige godt en hektar, to tønder land. Både have og naturgrund, flotte stengærer, rigtig, rigtig idyllisk stemning. En enkelt nabo, som man kan se deroppe i baggrunden, på behørig afstand, men det er fastboende nabo, og han ser lige til huset, når man ikke selv er her. Og det er jo rigtig rart at have sådan en, der lige holder øje med det. Børneskjul, der er lige en 15 kvadratmeter. Så er der lade med garage, cirka 50 kvadratmeter, plus et lille børneskjul. Kan vi lige tage et kig ind i garagen, når vi nu er her. Bliver brugt som et værksted. Der er trefase kontakt. Plads til at pusle. Vandbrønden er en boring på 50 meter, der bliver delt med naboen. Den også deler udgifterne. Kan man lige høre pumpen køre. Laden er beklædt med noget masonit, men der er træ bagved, og der er selvfølgelig noget, der lige skal skiftes, men det er ikke så galt, som det lige kunne se ud til det første anblik. Inde i laden er der masser af plads til opbevaring. Grill og alt hvad dertil hører, betongulv og loft er der også, der er lige billeder af det deroppe, der er meget mørkt. Men der er plads til alt, hvad man nu skal have plads til, når man går og pusler. Børneskjulet som sagt. Og så er der selve hovedhuset. Det er har aner fra slutningen af 1800-tallet, men det er blevet omfattende renoveret i starten af 90'erne. Cirka 84 kvadratmeter beboelse, plus den her kæmpe fine terrasse, cirka 30 kvadratmeter overdækket. Kunne man jo vælge at indbygge en del af det og lave udstue, hvis man synes. Så er der gæstehuset, cirka 15 kvadratmeter, plus en hems. Kommer vi lige ind med et øjeblik. Kan vi lige tage et smut ned i kælderen. I et lille kælderrum med vandinstallationer. Lige ned. Bum. Der er ny vaskemaskine. Hylder. Der er HFI-relæ. Adgang til at komme ind og syne ind under huset i krybkælderen. Der er vandfilter og hydrofor og vandvarmer og hele det anlæg der. Jeg har fået tyndet lidt i skoven, for at give lidt bedre udsigt. Der mangler lidt udvendig maling, som man kan se. Især det hvide. Vindskider, den slags ting. Det røde trænger også til maling snart. Lige give den gang med stålbørste, og så forlo rød på det hele. For at lige friske det op. Men her ser man jo ellers søen. Kommer jo vælge at tynde lidt mere i birkeskoven, hvis man synes. Men som sagt, grunden går næsten ned til, ikke helt, der mangler lige de sidste cirka 10 meter, kan vi sige. Der er køkken, der er badeværelse til bygningen der. Godt tag. Eternittag, der er blevet mosrenset og malet. Skorsten, ildsted er godkendt, løbende kontrolleret. Skorstensvejeren. Der er en lille udeplads mere. Drivhus.
Og så er der også lidt vildt voksen grund, så man jo kan vælge, om man vil fortsætte med at være vildt, eller man vil passe det lidt mere. Det er jo, som man synes. Virkelig stille, idyllisk sønær. Selvom søen ikke er sådan udpræget til badning eller noget, så kunne man godt lave en lille plads dernede. Lægge nogle planker ud, så man kan komme til. Afløbet har vi der. Det skal opdateres med en ny infiltration, sådan som det jo er standard i dag. Cirka 50.000 svenske må man regne med der. Og så har vi gæstehuset. Cirka 15 kvadratmeter. Der er brændeovn herinde. Spiseplads. Dobbeltseng. Træpanel på gulvvæg og loft. Og så er der en hems med sådan en stige, man lige kan fælde ned. Og så er der lige plads til et par sovepladser mere ovenpå der. Hele området her er jo virkelig naturskønt. 3,5 km cirka til Mørumsåen med rigtig gode fiskemuligheder, hvor der også er naturreservat. Der er lige nogle billeder af. Men det er virkelig super smukt område her i Blekinge. Og selvfølgelig nede ved Skærgården. Der er lige en bålplads. Flotte stengærer. Vandbrønden er vi dernede. Og terrassen. Men det var det hele af det udvendige. Så går vi indenfor og kigger. Så er vi lige kommet indenfor. En lille forentré fra den overdækkede terrasse. Videre ind til mellemgang. Tæppe på gulvet. Godt med skabsplads. Videre ind til lille sovekammer. Vinyl på gulvet. Elradiator, der er elvarme med oliefyldte elementer i hele huset. Og som altid anbefaler jeg jo en luft-til-luft varmepumpe, både af energieffektivitetsårsager og rent praktisk, så man kan tænde for varmen hjemmefra med sms-styring. Huset har været helårsbeboet inden nuværende ejer købte huset, så det er vel isoleret. Elinstallationer er i orden. Det hele er sådan set pænt og klar til brug. Lige bortset fra lidt udvendig kosmetisk renovering, og så er der afløbet, som man skal have gjort noget ved på et tidspunkt. Det er jo nærmest standard i dag, og ja, det koster nok i omegnen af 50.000 svenske kroner at få lavet en ny infiltrationsanlæg. Stue, trægulv, træpanel i loftet, spiseplads, ordentlig effektiv brændeovn med fedtsten, som fint kan varme hele huset op. Så man behøver ikke køre elradiatorerne særlig meget, selv ikke når det bliver rigtig koldt. Vinduerne er malet udvendigt. Indvendigt er der nogen, der er lidt, kan godt trænge til en omgang. Der er lidt, som sagt, kosmetisk renovering, hister her. Men i det store hele er det lige til at flytte ind i. Der er, hvad der skal være. Orden på de tekniske installationer, maskiner. Køkkenet, trægulv, godt med skabe, vask. Der er keramisk elkomfur, opvaskemaskinen, vaskemaskinen er der nede i kælderen. Køl-fryseskab med endnu et fryseskab nede i kælderen, så man har brug for mere plads. Selvfølgelig lige udsigten ned til søen. Der er vel en, skal vi sige, 100 meter, 75 meter her fra huset ned til søen. Og fra hvor grunden ender til du står med fødderne i vandet, er der vel lige en 10-15 meter, lige afhængig af hvor man prøver at gå ned. Der skulle man jo lige lave sig en lille båd eller badeplads dernede, som man synes. Så er der køkkenentré, også trægulv. Og så går vi videre ind i badeværelset. Der er sådan en ventilator, der larmer lidt, men der er hvad der skal være der også. Der er håndvask, WC og bruser. Vinyl på gulv og vægge, som der skal være i Sverige. Det er fra tidlig 90'erne. Fornuftigt nok, det skal lige vaskes af engang. Der er sådan lidt okker i vandet. Det giver lidt misfarvninger, men det er ikke farligt på nogen måde. Super godt drikkevand. Der er
50 meter dyb vandboring, som bliver delt med naboen. Så der er ikke noget, man behøver at være nervøs for der. Super hyggeligt og i orden. Så går vi lige ovenpå og tager et kig der. Kommer lige op ad trappen. Trapperepotrum med en enkelt seng. Vinyl på gulvet også her. Der er lidt lavere til loftet. Så der er lige omkring 91 i midten her. Så lige på kanten til at det tæller som beboelse, men det er jo super brugbart. Også pænt i orden. Det hele blev renoveret der i tidlige 90'er. Så det er stadig i pænt stand. Lille indbygget garderobeskab. Og så kommer vi ind i master bedroom. Ordentlig skabsvæg. Dobbeltseng. Vinyl på gulvet. Og også en ekstra indbygget garderobeskab der i den anden ende. Så det er ikke så stort, de der 485 kvadratmeter plus gæstehus på 10 kvadratmeter med en lille hems, så der også er plads til gæster. Men det var det hele af huset, så tager vi lige et klip ned fra søen.